Vi vil forklare om musklens opbygning. Her har vi vores muskel, og den sidder fast på knoglen via en sene. Og rundt om vores muskel, der er der en ydre bindevævshinde, og så inde i den, der er der muskelbundter, muskelfiberbundter, som hver især er omringet af en bindevævshinde. Ja, og inde i de her muskelfiberbundter, der har vi selve muskelfiberne, som har de her motoriske nerver på sig. Og inde i muskelfiberne, der har vi de her myofibril, som består af de her proteintråde af aktin og mucin, og så er der er 2 forskellige slags, og der er sarkomer, og så er der kontraheret sarkomer, og en almindelig sarkom, det er når at mucin, altså det er en afslappet muskel, så det er når mucinen ikke er inde imellem aktin, altså at den ikke spænder. Og en kontraheret sarkom, det er så når at musklen spænder, og så mucinen er inde imellem aktin. Yes.